I dag er det blevet tid til at filme en af mine mest efterspurgte videoer nogensinde, og det er min roomtour. Til den opmærksomme seer, der har jeg allerede lagt en roomtour op i år, og det var sådan på min fødselsdag. Rigtig mange ting gik galt i den roomtour, men den ligger stadig op på kanalen, men den bliver slettet efter den her, den er kommet op. Fordi den har det mere sådan officiel i det. Plus der er sket lidt siden, at jeg har lavet den roomtour, hvilket man ikke skulle tro, fordi det har været sådan noget 3 måneder siden, der er mellem de her 2 roomtours. Der er stadigvæk sket noget, så I don't know. Og I har virkelig efterspurgt roomtours på det sidste. Og så var jeg sådan lidt, okay, vi gør det igen. Og på en helt anden måde nu. Og nu er det blevet forår, så nu har jeg alle mulige andre ting op i forhold til, hvor det var vinter sidste gang, jeg filmede roomtour. Let's just get started. Okay. Ja. Så når man faktisk kommer på mit værelse, der ser man så min dør. Og på min dør har jeg den her hvide knagerække ting fra IKEA. Og på den der hænger bare mine jakker og tørklæder og sådan. Hvad jeg bruger lige nu, sådan jakker og tørklæder og tasker og sådan noget. Ved siden af døren, der har jeg så min tavle, som I kan se, der står to do på den. Og jeg kan det fordi, at det der tavle, jeg godt kan lige skrive ned, hvad det er, jeg skal nå at gøre. For jeg føler, at det sådan, man får gjort meget mere ved ligesom at visualisere, hvad det er, man egentlig skal nå at gøre på en dag. Og det får jeg nemlig visualiseret ved at skrive ting op på en stor tavle, jeg sådan kan se. Og den er fra Naga, og er sådan en hvid glas tavle af art. Alt mit rod, stort set, det ligger op i det lille skab på mit store skab. Og på det store skab har jeg et spejl, men det kommer vi lige lidt nærmere på, når jeg kommer hen til en anden vinkel af værelset, hvis I forstår, hvad jeg mener. Til den anden side af døren, der har jeg så min neglerreol. Min ene neglerreol, jeg har nemlig fået fjernet den anden siden sidst. Den er forresten til selv, hvis nogen af jer kunne bruge neglerreol. Og her ved siden af den, der har jeg nogle billeder hængende. Der har jeg min Always Kiss Me Goodnight, jeg har min Wild and Free, jeg har min What the Fuck, eller Where's the Food. Og best friends make the bad times good and the good times unforgettable. Det er sådan min quote wall, der hænger derovre. Nede på gulvet hernede, der har jeg mine 2 tasker. Min daytaske, som jeg bruger som skoletaske. Og så har jeg min fake Michael Kors taske her bagved, som den bruger jeg bare som en normal taske, kan man sige. Den her sådan, den røde kurv, det er faktisk bare min vasketøjskur, der ligger alt mit vasketøj seriøst i. Så den er super smart, og på den står oven på min gamle kontorstol. Yes. Så ved siden af vasketøjskurven, der har jeg så min seng, og min seng er bare som den altid har været fra Jysk. Den har jeg bedt sengetøj på IKEA. Jeg tror, der er rigtig mange, der har det, fordi det er sådan ret mainstream sengetøj at have, men jeg har det så også. Sjovt nok. Okay, så det er bare min seng. Under min seng, der har jeg bare nogle få kasser og sådan noget. Der er ikke sådan noget specielt. Det er bare sådan der, hvor jeg har ting, jeg ikke magter at have til at stå fremme. De står under min seng i stedet for. Ovenover sengen, der har jeg så mit vindue, hvor jeg så har en vindueskarm, sjovt nok. Der i den ene side har jeg nogle fyrfærdslys til at stå, nogle der bare sådan kan tages af, hvis jeg mangler nogle fyrfærdslys, og til min lysestære, så er det der, og min udsigt ud af vinduet, det er bare vores baghave, der er derude. Pretty fine, I guess. Så det er bare det. Og så har jeg min helt nye lysestage fra Susanne Grene, hvor der sådan kan være 3 høje lys i. Og lige nu har jeg sådan et forårstema, så selvfølgelig er den blå, gul og grøn, de lys der er i, og woohoo! Men den er sådan en grene, jeg er super, super glad for, at det sådan, den ser skide godt ud i vinduet. Just love it. Ved siden af vinduet, der har jeg de her 4 lærreder, hvor der var så L-O-V-E, som tilsammen danner ordet love. Jeg synes, det ser skide godt ud dengang, og det gør det stadig. Så. Ved siden af det, der har jeg så mine 2 Alex-kommoder. Den lille version af den, der har jeg 2 Alex-kommoder, og i de 2 første har jeg sådan et random ting. De her 3 er der makeup i. Der kommer snart make-up-samling. I de andre skuffer, der er alt muligt andet random. Så det er egentlig bare det. Og på moden har jeg den her vase, som er fra, jeg ved ikke, hvor det er fra. Jeg fik det i fødselsdagsgave engang, og der står bare en falsk blomst fra tieren i. Ovenpå det igen, der har jeg den her kurv. Talkurven står på hovedet, fordi at det ser mega nice ud. Den er fra siden af grene. Så har jeg 2 gavekort, og så ovenpå de 2 gavekort, der står min fingerring. Og til siden af det, der står mine parfumer, hvor at jeg har bare en del parfumer, der bare står der og hygger sig på den måde. Ja! Yeah. Til den ene side af kommoden, der har jeg så mit make-up-bord, slash skrivebord, slash alting-bord. Men som sagt, kommer sådan en make-up-samling, så det kommer jeg til at gå nærmere igennem i den video. Spejlet, jeg har, det er med 2 gange musik, hvis jeg lige på tænke. Og nu bliver det gul herinde. Det er de her lys, og de hedder sådan noget musiklys, tror jeg nok. Og de er fra IKEA, plus et kvadratisk spejl, også fra IKEA. Så det der ligger min makeup, og det er bare der, hvor jeg sådan, ja, yeah, you know. Having fun times getting ready. That's how it is.
Så her ved den anden side, fordi mit bord er egentlig delt op i to, kan man godt sige, uden at være delt op. Den er sådan en usynlig deling her, hvor spejlet ender. Så her der har jeg sådan mit skrivebord, kan vi godt kalde det. Der hænger bare nogle rigtig gode minder her. Så er der noget videoforslag fra sidste år, hvor jeg også bad jer om videoforslag. Der, de står stadig der. Her har jeg så sådan en brevopdeler-agtig ting. Og der har jeg bare en masse forskellige ting. Der er en kalender, der er lidt notesbøger, der er lidt af hvert her. Så har jeg mit DIY-kros til kuglepinden og sakse og alt sådan nogle skriveredskaber, de er der. Så har jeg mine lighter og noget skærmerens og sådan noget i den anden kop. Så har jeg min kælervase, hvor der ligger nogle høretelefoner i nu. Det er meget sådan, det er meget rodet herovre. Der er ikke noget organisering derovre sådan rigtigt. Og så har jeg mit drikkeglas af en art fra... Jeg tror nok, det er fra Primark. Jeg er ikke helt sikker. Og så har jeg bare min computer, som hvor I kan se, klokken er næsten 5:30. Næsten. Også kun næsten. Og... Der ligger bare lidt papir, hvor jeg bare sådan kan sidde og scribble down things. Blup. Det er sådan, at der jeg vil sådan gøre det. Og min stol, den er fra Jysk, og jeg tror, den hedder Horslunde kontorstol. Så kommer vi over til min hylde, som jeg altid kalder mit fave spot ved mit værelse. Og der, hylden den er fra Bauhaus, og der er en lyskæde, der er noget te, og der er noget going on på den hylde der. Der står et lille lys, der er noget te, der er sådan en plante fra tieren. Så er der mit motiverende billede, som bare hænger der. Og der står dream big, work hard, try new things, never give up, make each day count, be positive. Og så har jeg et billede, jeg har fået af Melanie, som også bare lige hænger der. Og så er der en lyskæde, der er sådan lidt masse hygge going on på den hylde der. Herovre til siden har jeg min taske, som er fra H&M. Den hænger på siden af spejlet på sådan en tegnestift. Og nu er vi næsten tilbage til, hvor vi egentlig begyndte roomturen. Næsten. Do you feel it? Så her har vi mit store skab, som sagt. Og herinde der har jeg faktisk tøj, der er ret rodet lige nu, så jeg ved ikke, hvor meget jeg har lyst til at åbne det. Men det ser sådan her ud. Der er ikke nogen form for orden på det. Sorry. Og så har jeg det her store spejl. Det kender I nok, hvis I følger mig på Instagram, der tager jeg mine outfit-billeder ind i. Det var faktisk alt for mit værelse. Vi får lige et hurtigt overview med sådan noget lækker jazzy musik henover, så enjoy. Det har taget mig super lang tid at blive tilfreds med mit værelse, men jeg er rigtig meget tilfreds med mit værelse nu. Det er godt nok ikke Tumblr-værelse, det er ikke et eller andet goals-værelse, men det er, som jeg godt vil have, det skal være. Det er en god måde, jeg lavede roomturen på, hvor jeg sådan står og fortæller, i stedet for at gå bag ved kameraet, fordi at det er sådan lidt nederen for jer nogle gange, jeg gør det, fordi pludselig det ryster og sådan noget, og det er ikke så fedt. Hvis I kunne lide måden, roomturen bliver lavet på, så husk at give videoen et like, så vi har klart overvejet at gøre det med mange flere videoer, der sådan ligner den her. Jeg så håber, I har det skide dejligt, og ellers ses vi igen i næste video. Kys.